Hvis nu du kunne gå tilbage til ham 13-årige Rasmus, hvad ville du så sige til ham? Så vil jeg sige til ham, at der er ikke nogen rigtig eller forkert måde at være ked af det på. Jeg vil sige til ham, at han skal være ked af det på den måde, som han har lyst til at være ked af det på. Og så vil jeg også sige til ham, at den periode, der kommer lige efter, at man har mistet en nær pårørende, den er forfærdelig hård, men der er lys forud. Man bliver ikke ved med at være så ked af det. Det gør jeg i hvert fald ikke. Jeg lever et liv i dag, hvor jeg er glad og tilfreds med min tilværelse. Men det kan være svært at se, når man er der nede i det sorte hul, hvor man lige har mistet. Så kan det være fuldstændig uoverskueligt, hvordan man skal kunne leve videre. Samtidig tror jeg også, jeg vil sige, at på trods af, at der er lys forud, så vil den person, man har mistet, følge dig resten af sit liv. Og så vil jeg sige, at sorgen går på et tidspunkt over i savn. Savn er noget andet. Sorg er lidt ligesom lykke, tror jeg. Den kommer i glimt for mig. Lige efter min far var død, var det længere glimt. Der var ikke særlig langt imellem, at jeg sørgede. Men med tiden, så går der længere og længere tid. Og til sidst holder du helt op med at sørge. Det gjorde jeg i hvert fald. Og det går over i et savn. Jeg kan stadig godt savne at have en far. Og savne, at jeg kan spørge ham til råds. For eksempel om forskellige ting. Og kunne lave ting sammen med ham og sådan noget. Men jeg tror, at man skal have lov til at være ked af det. Præcis som man har lyst til. Hvad med dig selv? Hvad vil du sige til dig selv som lille 11-årige Karen? Jeg vil sige, at netop, som jeg fortalte dig, at jeg skrev mine følelser ned, så vil jeg sige til ham, at jeg skal sige dem. Finde ud af at formulere det. Og komme ud til alle dem, som var rundt omkring mig. Det der med at kunne... Jeg ville så gerne være bedre til at kunne sige, når der er noget, der er svært, eller når der er noget, der er trykker. Det kan jo være alt muligt, ikke? Omkring. Ikke nødvendigvis. Jeg føler ikke sorg den dag i dag over min mor død. Jeg føler heller ikke savn. Jeg har mere sådan en... Der var en sætning, som hjalp mig meget. Johannes Møllehave, han skriver, sorg er kærlighed, du ikke kan komme af med. Så det der med at få det... Men det er bare kærlighed. Jeg kan huske, at jeg havde sådan en plade, jeg satte på. Fordi på et tidspunkt, kunne folk godt spørge mig. Altså, der ligesom var gået noget tid. Og da jeg så fortalte om det simpelthen så mange gange, altså, så endte det med, at jeg bare hørte mig selv. Ja. Sige det samme, og det samme, og det samme, og det samme. Så det var sådan en plade, jeg satte på, og så kunne de høre på den. Og jeg vidste, at når jeg sagde det på den og den måde, og jeg havde sagt det så mange gange før, så var jeg slet ikke berøring med mig selv og med andre følelser, når jeg fortalte det. Så derfor blev jeg ikke ked af det. Så kunne jeg fortælle det. Men det er jo en måde at beskytte sig selv på. Og det tror jeg, at de fleste, som har mistet, som har været i den alder, som vi også var begge to, at de tager... Altså, man er blevet til at beskytte sig selv. Mod alt det, som man ikke ved, hvad er, som jo kommer vælten ned af hovedet på en, fordi man ikke har prøvet det her før. Så der er jo mange, der måske har en eller anden form for skold, ikke? Som de sætter op. Og det er bare en vildt svær balance, fordi når man har det skold, og man ikke græder, så tænker jeg også, kan jeg huske, jamen forventer de andre, at jeg græder, og så videre, ikke? Altså det bliver sådan meget, det er sindssygt svært. Og jeg vil så sige, at selvom at man måske taler med nogen om det her, og der, man får rigtig meget hjælp, så skal man også bare være opmærksom på, at det er jo ekstremt individuelt. Altså, der er jo ikke nogen guideline for, hvordan klarer du sorg. Det er jo så individuelt. Yeah. Så man bliver også nødt til at kigge ind af, ikke? Yeah. Og finde ud af, hvad det er, man selv har behov for. Ja, men det er også sådan en... jeg har også sådan et billede af, at man skal pakke sin rygsæk godt. Altså, i stedet for at slæbe
alle følelserne eller hele bagagen sådan foran sig eller bag sig i sådan en kæmpe sæk. Det med at få det placeret. Mm. Så det er okay at bære. Man kan ikke sætte tasken fra sig. Man skal bære den selv, men man kan pakke den rigtig godt. Så vægten lige er... Det er faktisk et meget interessant billede. Mm. For det er jo rigtigt nok. Og ja, som du er sikkert mister pakker. Ja, i rygsækken. Ja, jeg pakker tit rygsækker og tasker. Men jeg ved ikke, om jeg pakket min egen super godt. Nej. Den kunne nok godt have været pakket en anelse bedre, hvis jeg havde fået noget rådgivning og hjælp, tror jeg.